Jeg hedder Tyge. Jeg er din højskoleforstander. Jeg har lige været i Prag, og der har jeg lært en ting, som jeg tror iværksættere godt kan bruge. Iværksættere, som nogle gange godt kan være lidt på røven og mangle penge eller nogle midler til et projekt, de vil sætte i gang, eller noget venturekapital, eller et eller andet. Vi mangler noget. Vi skal i banken og tækket om lidt midler. Og i Prag, der havde de en helt speciel tækket til teknikkerne, eller tækkerne på Carlsbro. Normalt så tækker rundt om i verden, de sidder jo sådan her og siger, jeg mangler penge, jeg kan ikke gå på mine ben, eller jeg har syg barn derhjemme, og så videre. Sådan sidder tækkerne tit. Og det er som regel et eller andet med øjenkontakt og et usselt udtryk. Synes jeg, den normale tækketeknik er. Og om den virker, det kan man altid diskutere, ikke? Men i Prag, der var der en anden tækketeknik, som jeg synes faktisk var lidt inspirerende. Og den vil jeg godt vise dig. For det første, så gælder det om, i den viser bare, hvad det drejer sig om. Det er noget med at sætte sin røv op i klaphøjde, og vise, at man er på røven. Og så er det noget med, ikke med øjnene, for øjnene, dem skjuler man. Men ydmygt kigger ned i jorden og siger, jeg vil ikke udstille mig selv, så jeg kigger ned, og så er det et call to action. Det er et call to action hen til kasseapparatet. Og kasseapparatet, det er herhen. Og det er her, pengene skal ned. Og så kigger man ned i gulvet, op med røven, og så lægger man det sådan her. Jeg tror, det er sådan en inspiration til værksætter. Så den får du. Hej.